Goddag, jeg er forbrugerombudsmanden, og jeg vil fortælle kort om markedsføringslovens paragraf 6 og paragraf 7. Paragraf 6 handler om uanmodet henvendelse inden for markedsføringsloven. Det vil sige, hvis en forbruger selv har bedt om eller har givet sin mailadresse til en sælger, må sælgeren kontakte forbrugeren via mail eller fax. Derimod, hvis forbrugeren har tilmeldt sig Robinson-listen, må de erhvervsdrivende ikke kontakte forbrugeren. I en sag, som omhandler paragraf 6, har forbrugeren skrevet sig på Robinson-listen, hvorefter forbrugeren får tilsendt et brev fra banken med markedsføringsmateriale. På brevet stod der, citat, bliv kunde helt enkelt, uden at skifte bank, citat slut. Forbrugeren har været på Robinson-listen siden 2001, og forbrugeren kontaktede derfor banken for at få en forklaring. Da banken ikke rigtig svarede på hendes spørgsmål, kontaktede forbrugeren mig. Jeg skrev derfor til banken og påpegede, at erhvervsdrivende ikke må rette henvendelse til forbrugere med henblik på at reklamere for deres produkt, når forbrugeren er på Robinson-listen, jævnfør paragraf 6, stykke 3. Bankens svar til mig var, at der var sket en fejl i forbindelse med screeningen af Robinson-listen, og banken har lovet at rette op på deres procedure for, at fejlen ikke sker igen. Min konklusion i denne sag blev, at hvis banken sender uanmodet markedsføringsmateriale til forbrugeren, som står på Robinson-listen, vil banken blive anset som skærpede omstændigheder. Paragraf 7 i markedsføringsloven fastslår, at man som erhvervsdrivende er underlagt en generel oplysningspligt. Erhvervsdrivende skal derfor yde forsvarlig vejledning om eksempelvis brugeregenskaber, holdbarhed, farlighed og vedligeholdelse. Ved et tilbudsafgivelse eller ved indgåelse af en aftale efter omstændigheder på leveringstidspunktet, skal der afgives en forsvarlig vejledning, eftersom dette er betydende for bedømmelsen af varens karakter eller egenskaber. Vejledningspligten medfører, at brugsanvisningen skal være på dansk, og varemærkningen skal være fyldestgørende. Erhvervsdrivende må ikke pålægges, eller kan ikke pålægges en bøde, hvis vejledningspligten ikke overholdes. I stedet kan produktansvarsloven eller købeloven give anledning til en erstatningspligt overfor erhvervsdrivende. I en sag omkring paragraf 7. Et firma markedsførte et produkt til en kvinde, der omhandlede frugtbarhedstester. Dette produkt fastslår, hvornår tidspunktet for ægløsning finder sted. Jeg spurgte Sundhedsstyrelsens lægeafdeling, om de ville finde ud af, om der blev givet et realistisk billede af testens effekt og egenskaber. Frugtbarhedstesten resulterede i, at det var svært at aflæse nøjagtigheden for testen. Speciallægen fraråder også efterfølgende brug af testen, da den ikke var egnet som brugbar. Dette strider imod markedsføringsloven paragraf 7, da vejledningen ikke var tydelig nok beskrevet over for forbrugeren. Derfor skal vejledningen i høj grad tydeliggøre, hvilken sikkerhedsfaktor der er forbundet med undersøgelsen, ligesom den skal fremhæve, hvilke forhold forbrugeren skal være opmærksom på for at opnå bedst mulig undersøgelsesresultat. Den skal derudover også understrege vigtigheden af og konsekvensen ved ikke at være omhyggelig.